hedder Trine, og jeg er ansat her i Gråkær som pipoline og hjælper til her i receptionen. Jeg har været ansat i Gråkær i et års tid nu. Jeg har valgt at se hos Gråkær, fordi det er en stor anerkendt virksomhed, hvor jeg vidste, at jeg ville kunne få en udfordrende hverdag med mange forskellige opgaver. Min arbejdsopgave i løbet af en almindelig arbejdsdag kunne være at gøre klar til møder, tage imod telefoner, lave sælgermapper og tage imod gæster. Jeg har gennem det seneste år udviklet mig både personligt og professionelt. Det vil jeg have lært at tilpasse mig til en enkelt arbejdssituation. Derudover så har jeg lært at se mere professionelt på opgaverne. Og så har jeg skabt mig erfaring i et kontormiljø, hvilket vil gavne min fremtidige udvikling. Man glæder sig altid til at møde ind på arbejde, og det er specielt på grund af de kolleger, man møder ind til om morgenen, og det sammenhold, der er på tværs af afdelingerne. Så hvis du ønsker en udfordrende hverdag i et professionelt arbejdsmiljø, så ser vi hos Gråkær.